alt i alt en ny mandfolk indsats. Det er fedt at se. I skal blive med at stå sammen på den her måde, som vi gør, fordi det kommer vi langt med. Og så er det bare glæde sig til endnu, og så er der en kamp på Brøndby Stadion med mange tilskuere om en uges tid. Der skal vi forberede os på at gøre os klar, men vi skal sætte dem også som en sejr sammen. Yes! Thomas Sommerberg, først og fremmest tillykke med sejren. Femte sejr i træk. Hvorfor vinder I i dag? Jamen det synes jeg, fordi vi spiller en god fodboldkamp. Altså, der er stadigvæk ting, der kan gøres bedre, men sådan bottom line i forhold til det, man skal lægge i en kamp for at vinde den. Vi får bolden overladt lidt mere, end det jeg havde regnet med inden. Det synes jeg, vi formidler fint, uden at give ret meget væk den anden vej, lidt over den første times tid. Vi vil selvfølgelig gerne producere, nu ser jeg endnu mere, og endnu større chancer end det, vi gør, men vi kommer fuldt fortjent også foran 1-0. Så kommer der den periode i kampen, hvor at Lyngby selvfølgelig satser og lægger lidt større tryk på. Der skal vi gerne nu sige, stå lidt stærkere, eller i hvert fald sørge for, at vi kunne have lukket kampen, fordi det var der muligheder for, da Lyngby begyndte at træde frem. Men alt i alt, så må jeg stadigvæk være imponeret over det indsats, drengene ligger i. Ikke kun rent fysisk, men absolut også mentalt, fordi det er en stærk indsats at komme herover mod hold, som har fået for få point i forhold til, hvordan de har spillet, og så synes jeg egentlig, at være i god kontrol det meste af kampen. Du nævner det kort selv, at Lyngby står ret dybt, og det virker som om, de satser rigtig meget på de her hurtige omstillinger, og de skal passe på med at smide bolden væk. Var det sådan, I havde forberedt jer og skulle justere noget, da I fandt ud af, at det var sådan, Lyngby de spillede? Nej, det er jo heldigvis der, hvor vi har nogle spillere, der selv tænker ind på banen. Nej, jeg havde forestillet mig, at de havde gjort ligesom i de andre kampe og holdt fast i den spillestil, de havde med at, nu siger jeg, prøve på at dominere kampene på bolden og skubbe højt op. Og et eller andet sted også ligge noget højere genpres. Det blev lige pludselig, nu siger jeg, 5 i bagkæden og 4 foran, som vi skulle til at spille os igennem. Det var ikke det, vi havde forberedt os på, men ligesom det altid er, jamen, så ved vi også godt, der er noget, der hedder, når en modstander står lavere, og der har vi nogle ting, vi gerne vil løbe os i. Og i dag havde vi ikke en stor angriber derinde, så det vil sige, det er jo lidt andre ting. Det blev selvfølgelig bedst illustreret i det indspil, Kobling laver til en Tosin Kente, som så med hurtige fødder får lavet et flot mål. Det ville jeg gerne have set lidt mere i første halvleg. Men det var ikke det kampforløb, vi havde forberedt os på, men stærkt, at de stadigvæk kan gå ind og styre kampen. Og der var en periode mod slutningen af anden halvleg, hvor der var godt pres på, og der var meget spil ned mod Karlgrens mål. Hvordan var din mavefornemmelse i den periode af kampen? Jamen, nu har vi jo heldigvis prøvet det lidt før her. I 4 kampe i træk har vi været foran, og alligevel formået at vinde. Det synes jeg også, vi gør på en fin måde i dag. Selvfølgelig vil vi gerne have, nu siger jeg, ikke have fået helt så mange bolde ind i vores felt, og modtaget helt så mange døde bolde imod. Lyngby skubbede rigtig mange frem der, og havde vi nu siger jeg, kunne sætte Paulevinger sammen, som vi gør en 2-3 gange, hvor vi også har bolden lidt længere, så tror jeg også, den åbning var kommet til at kunne have lukket kampen lidt tidligere, og så har vi ikke fået helt så meget spænding, som vi gjorde her, men det var dejligt at se, da Edgar løber op i den anden ende og kan lægge den ind til 2-0. Ja, du nævner, at Gababajan, han får scoret til 2-0 til allersidst og får afgjort kampen der. Hvad synes du om både hans og de andre indskifters præstation? Jamen, det er jo dejligt at se. Altså, vi ved jo godt, at der er nogen af dem, der ser udenfor, der gerne vil spille endnu mere. Men altså, de kommer ind og yder en indsats. Det er også det, jeg forventer hver eneste gang. Vi er del af et hold her, og det synes jeg også, han viser igen i dag. Og sammen med de andre indskifter, så vil jeg jo også sige, at han skulle jo næsten også snuble, hvis han ikke skulle lægge den i mål til sidst. Tak for det, og tillykke med det.